Colosseum er det er jo en kampsportklub midt i Aarhus, og det er et sygt godt sted socialt. Så det er både et samlingssted og et træningssted og en egen lille kultur, kan man sige. Og det er lige meget, altså hvad for et niveau man er på, eller hvor man er fra, og alle kommer bare sammen om en fælles ting hernede. Og det synes jeg er sygt fedt. Det er sådan, ja, det er jo nationalidrætten i Thailand, så det er jo en kæmpe stor idræt egentlig sådan på verdensplan, men det er ikke sådan, det bliver meget større i Danmark nu her de sidste år, og i Skandinavien generelt. Men altså, det er en kampsport, der er fusioneret mellem egentlig boksning og kickboksning, kan man sige, elementer af det. Men også lidt flere ting, altså man må godt bruge albuer og knæ og lidt sådan opstående brydningselementer og sådan noget. Så det er ligesom en meget sådan ultimat kampsport, egentlig. Lidt på samme måde som MMA, men bare at man ikke bryder ned på gulvet og laver grappling og sådan. Altså for det første så er det helt vildt god fysisk træning, altså det er enormt sammensat, og det er både styrke og kondition og meget psykisk. Sådan, hvis man indtænker, at der er også mange, der træner det kun for at lave, altså, slå på puder og sådan, for konditionstræning i skyld, og det er også rigtig fint. Men når man begynder at spare og sådan noget, så er det også meget det der med, at man lærer rigtig meget af sig selv, eller om sig selv, ved at gøre det. Fordi det er jo rigtig sådan, det gør rimelig hårdt nogle gange. Så jeg synes, at jeg gør det, fordi jeg får noget af det, fordi det er en sygt god afkobling fra alt muligt andet. Altså sådan, man glemmer alt andet, når man er derinde. Også bare fordi det kræver, at man fokuserer. Men det her der er meget sådan, det er den ene ting, man gør i det øjeblik, og så skal man, det synes jeg er meget befriende. Meget sådan, det er en nice måde at koble af på.